Nu er Jensens endelig fældet det store æbletræ. Så nu kan man se vandet fra morgenterrassen. Jeg har forresten strøget dine skjorter. Jeg ved godt, det er lidt fjollet at beholde dem. Nu. Du havde nok ret. Vi har jo ikke så meget skabsplads. Og så har jeg sagt til Peter, at de godt kan overtage bilen. Jeg fik jo aldrig taget kortet, så man der kører i busser. Det hele er så moderne i dag. Jeg skal nok finde ud af det. Goddag. Goddag. Kan jeg købe et nyt klippekort? Det kan du tro. Værsgo, det passer.